Jeg befinder mig lige nu på Aarhus Universitet i Roskilde. Nogle kender det som Risø, og andre som det gamle DMU. Men det er her, sektionen for havpattedyrsforskning, den befinder sig. Og jeg vil gå under overfladen for at finde ud af, hvad det er, forskerne egentlig taget går og bruger deres tid på. Jeg er på vej ned på depotet for at kigge på en af de hydrofoner, vi har liggende hernede. Det er sådan, at man på Aarhus Universitet bruger utrolig meget tid på at forske i undervandsstøj og lyde fra dyr, der bor under vandet, som blandt andet marsvin. Der er mange forskellige måder at bruge hydrofoner på. Det her er en håndholdt hydrofon og kan så bruges fra dækket af et skib. Hydrofoner minder mest af alt om mikrofoner, andet end at den her optager lyd under vand. Hydrofoner bruges af forskere til at optage lyden fra havpattedyr, men også fra skibe, konstruktion, vindmølleparker og alt det, som vi betegner som undervandsstøj. Den sorte del er selve hydrofonen, som registrerer trykændringer og laver det om til et signal. Det signal bliver filtreret og forstærket, inden det sendes videre til en computer. Man kan indstille lige præcis det frekvensbånd, som hydrofonen skal optage. Og det er smart, fordi det er ikke alle havpattedyr, der laver lyd i samme frekvens. Der er også forskel på bådmotorer og sonar. Frekvens fortæller noget om højden og dybden på tonen. Vi mennesker vi kan høre i et spektrum fra 20 Hz til 20 kHz. Marsvin de kommunikerer hovedsageligt ved 130 kHz. Lav frekvens hører sammen med de lave toner. Høj frekvens er de høje toner. Vi mennesker bliver dårligere med alderen til at opfange de høje toner, så derfor vil dette være svært for nogen. Kommer over 20 kHz, er der ingen lyd. Marsvinet er tilpasset et liv under vand, men derfor er det så stadigvæk øjne, og det ser ret godt. Dog over overfladen er det en smule nærsynet. Det hænder, at havet er svært at se igennem på grund af ophvirvlet sand og partikler. Det kan også være, fordi solen simpelthen bare er gået ned. Og derfor så har tandhvaler udviklet det her biosonar eller ekolokalisering, som vi også kender fra flagermusene, til simpelthen at kunne finde føde og finde vej med, når lyset er begrænset. Så marsvinet her, det bruger altså lyd til at blandt andet finde vej og jage fisk med. Men når man sådan lige kigger på det, så kan man ikke rigtig se noget ydre øre. Så hvordan hører et marsvin egentlig? Marsvinet producerer lyd med det organ, som vi kalder for abelæberne. Det sidder heroppe i næsehullet. Og når marsvinet presser luft op igennem, så klapper det sammen og skaber sådan en kliklyd, som bliver sendt afsted ud igennem melonen, hvor den forstærkes og får retning. Når klikket rammer en fisk, så sendes der et svar tilbage. Og det her svar, det opfanges af den fedtlomme, der sidder i kæben. De vibrationer, de bliver bragt videre til det indre øre, og på den måde hører et marsvin. Marsvinet sender klik afsted med et vist interval, og det bliver nødt til at få et svar fra det første klik, før det kan sende det næste afsted. Når det er tæt på en fisk, så kan det sende 300-600 klik afsted i sekund. Og når man hører det, så lyder det for os som en tone, eller et buzz. Og så ved man, at nu har der været et jagtforsøg, eller også så har den fanget fisken. Og marsvinet er en effektiv jager. Den jager 24 timer i døgnet og fanger næsten 90% af de fisk, den går efter. Og der er behov for at fange mange fisk, fordi marsvinet bevæger sig meget, når det jager, men det bruger også energi til at opretholde en varme på 37 grader i et hav, som er relativt koldt. Vi bruger den data, vi får ind via hydrofonerne, til at vurdere, hvor meget støj der er i de danske farvande. Samtidig også til sammenligne med, hvilken effekt det har på de sæler og marsvin, som bor her. Nu vil jeg gerne tage med til Lillebælt ud for Middelfart. Her har Aarhus Universitet i marts 2017 sat en hydrofon ned på bunden. Den skal optage og livestreame marsvineaktivitet og bådtrafik 24 timer i døgnet. Hydrofonen er placeret for enden af et kunstigt rev, og livestreamingen kan man tilgå via vores hjemmeside
eller på YouTube. I maj 2018 tog vores team afsted mod Lillebælt for denne gang at montere 2 undervandskameraer på hydrofonstativet. Via livestreamingen kan man nu både høre og se livet i Lillebælt. Og måske er vi heldige, at et marsvin kigger forbi. Her ses det samlede setup 3 måneder efter, at vi har monteret kameraerne. Stativet fungerer ikke blot som støtte til hydrofoner og kameraer, men også som et lille nyt habitat. Det her det er et billede af vores livestreaming, og de forskellige elementer vil jeg komme nærmere ind på. Op i venstre hjørne kan man se et kort over Lillebælt, som er knyttet op til AIS-data. Og AIS-data det er en form for GPS-system, som Søfartsstyrelsen bruger for at overvåge større fartøjer. Men det gør også, at vi nogle gange kan se mindre både på Lillebælt, uden at de figurerer på kortet. Og så er det altså fordi, de er mindre end 12 meter, og AIS ikke er nødvendigt. Derudover kan man på kortet heroppe se med de røde prikkede streger, hvor vores webcam-vindue det peger hen. Man kan også se markeringen af hydrofonen og undervandskameraen. Her ved siden af har vi så billedet af vores 2 undervandskameraer. Det ene undervandskamera peger ud imod midten af Lillebælt, og det andet peger ind imod kysten. Marsvinet producerer lyd ved 130.000 Hz, og det er altså langt over det, vores menneskelige ører kan opfatte. Derfor har vi brug for programmet PAMGuard til at justere frekvensen ned til et niveau, hvor vi kan høre det. Det vil sige, at hvis du tager en snorkeltur i Lillebælt, og der svømmer et marsvin forbi, så vil du altså ikke kunne høre det. Men via vores computerprogram, så kan vi høre marsvinets klik. Her på spektrogrammet kan du se lydens frekvens sammen med lydens styrke. Jo rødere farven bliver, jo kraftigere er lyden. Diagrammerne fortæller os om, det er et marsvin eller et skib med sonar, der kommer forbi, samtidig med, hvor hyppig og hvor kraftigt lyden produceres. Så livestreaming indeholder utrolig meget information. Og hvis du en dag ser et marsvin på undervandskameraet, så tag en video af det og send det til os. Og jeg vil sige tak for nu. Jeg håber, du har nydt det. Vi ses igen en anden gang.